Hvad er det nu? Jeg vil. Jo, for jeg skal dig ud. Ole Hegård Nielsen og hans stedsøn Femnartiban nyder en fridag hjemme. Det kan ende med at blive en af de sidste. Femårig Femnartiban står nemlig til at blive udvist af Danmark om cirka 2 uger, fordi hans opholdstilladelse ikke længere gælder. Hvis der sker det, at han ikke må være her mere, så er der ikke... Så er der ikke ret meget mere at være her for. Altså, så er det ligesom om, at alting er slut. Han er mit liv, og sådan er det. Femnartiban har boet her, siden han var 1½ år, og altid haft Ole Nielsen i sit liv. Far? Jamen, jeg er hans far. Og det er, altså, vi er pot og pande, er det ikke sådan det her? Det ved jeg ikke. Altså, vi er altid sammen. Ole Nielsen er ikke Femnartibans biologiske far, men deler forældremyndigheden over ham sammen med sin ekskone, der i marts valgte at flytte tilbage til Thailand og gav afkald på sin søn. I et telefoninterview siger moren sådan her. Han fik selv lov til at vælge at blive ved mig, på grund af at han har så stor tilknytning til mig. Alligevel har Justitsministeriet og Udlændingeservice besluttet, at Femnartiban skal sendes til Thailand. I et brev skriver styrelsen, at det er en betingelse for opholdstilladelse, at børnenes mor eller far er fastboende i Danmark. Bestemmelsen omfatter alene den biologiske forældre eller adoptivforældre. Et argument, som ifølge Ole Nielsens advokat ikke er dækkende. Forældremyndighedsindehaveren, det er jo faktisk Ole. Han er godt nok ikke biologisk far, men han er stadigvæk del i forældremyndigheden. Og i og med, at hans mor så er udrejst og ikke vil have ham med, så har han ikke nogen tilknytning til Thailand overhovedet. Han har boet her stort set hele sit liv. Hjemme igen forsøger Ole Nielsen at forklare sin søn, hvorfor de måske skal skilles. Det er fordi, du er født ned i Thailand. Det virker. Jeg vil også gerne have dig her. Det er godt.